Mos, 1-1 mod Vejle i dag. Din gamle klub. Er det noget, du har ligget og drømt om hele natten? Skår det mål? Du har scoret i dag til 1-1. Ja, det var super dejligt at score det mål. Score mod sin gamle klub, som man føler lidt, at man er blevet kasseret lidt i. Så det er super dejligt, men ærgerligt, vi ikke kunne få 3 point. Det var direkte på frispark. Det er ved at være lidt en specialitet for dig. Kan du fortælle dig, er det noget, du går og træner meget på, eller hvordan er det ledes? Ja, jeg vil sige, jeg tager gerne 2-3 frispark efter hver træning. Så det er bestemt noget, jeg træner på. Hvordan ser du ellers kampen? Var det et fair resultat, 1-1? Ja, jeg synes, det var et fair resultat. Det er lidt ærgerligt, at vi ikke får 3 point, fordi vi har chancen til det til sidst. Men kommer lidt skidt ud til at starte med. Og kommer ind i første rigtige gang, da vi scorer til 1-1. Så har vi til gengæld også chancerne. Så det er lidt ærgerligt. Tak for det.